Kunne du godt tænke dig at dyrke ingefær, der er lige så flot som den her? Så er det nu, du skal gå i gang. Og du kan købe ingefær i supermarkedet, som er helt fine at dyrke på. De skal selvfølgelig være økologiske. Og det du leder efter, det er ingefær, der har en masse små spireknopper, som denne her. Det gør ikke noget, de er små. Her har jeg en stor en, som, jeg tror ikke, den her bliver til noget, måske derfra. Men den er jo også skadet derop, og den kommer til at rådne i den ene ende, og det hæmmer væksten. Så find nogle ingefær med en masse fine spireknopper, der ikke har taget skade, og så læg dem i vand. De kan godt lige ligge en uge eller to. Nogle af dem, som denne her, der vokser meget tæt, og hvor der er mange spireknopper på, den brækker jeg lige i to. Så der er plads til de planter, der kommer. Og om et par uger, så har spireknopperne udviklet sig, de begynder at blive lysegrønne, og så kan man putte dem i jord. De vokser i overfladen, og de vokser vandret, så de skal ikke bruge en dyb krukke. Men den tager vi om et par uger. Følg med.